Når du køber en ring online og ikke kan prøve den først, er det vigtigt, at du kender din ringstørrelse. Derfor har vi lavet 3 guides, så du kan finde den helt perfekte ringstørrelse til dig. Se med her for at finde din ringstørrelse. Den første og nemmeste mulighed er at printe vores print selv guide. Husk at printe guiden i 100% skalering, så størrelserne passer korrekt. Du kan tjekke størrelsen ved at lægge dit kreditkort på guiden og følge vores linjer. Du kan også måle centimeter, som du kan se her, 3 cm, om selve guiden passer. Det næste du gør er at tage en af dine ringe og putte den på guiden, og så måler du efter cirklerne på guiden. Når du finder cirklen, som passer til din ring, kan du i midten af cirklen se din ringstørrelse. For eksempel kan du her se, at min ringstørrelse passer med en størrelse 50. Den anden metode, du kan måle din ringstørrelse på, er ved at måle en af dine allerede eksisterende ringe. Størrelsen på ringen er som regel angivet ved den indre omkreds i millimeter. Den er dog lidt svær at måle, derfor der anbefaler vi, at du i stedet måler diameteren på den ring, du allerede har. Det kan du let gøre med en lineal eller et målebånd. Når du har målt diameteren i ringen, kan du på vores skema se, hvilken ringstørrelse du bruger. Eksempelvis kan du se, at min ring måler 15,9 mm i diameteren. Så kigger jeg i skemaet og kan se, at 15,9 mm svarer til en størrelse 50 i ringstørrelse. Derfor skal du altså bestille en størrelse 50. Den tredje metode til at finde din ringstørrelse er ved at måle dine fingre. Denne metode er lidt mere udfordrende end de 2 andre metoder, og du skal også bruge lidt mere udstyr. Men den her metode er altså nyttig, hvis du skal finde en andens ringstørrelse, eller du ikke lige står med en fingerring på hånden. Det du skal bruge er en lineal, en blyant og et stykke papir. Det første du skal gøre er at klippe en papirstrimmel, der er mindst 10 cm lang og har en bredde, som matcher den ring, du tænker på at købe. De fleste ringe er 5 mm, så hvis du ikke ved, hvad for en ring du skal købe, så gå efter 5 mm. Sæt papirstrimlen rundt om den valgte finger og tegn en streg, der hvor strimlen overlapper. Læg papirstrimlen på bordet og mål med linealen. Hvor mange millimeter der er fra papirstrimlens ende til stregen, som du lige har sat. Antallet af millimeter, du har målt, svarer til din ringstørrelse. Ligger du imellem 2 størrelser, anbefaler vi, at du går 1 millimeter op i størrelsen, altså størrelsen over. Så måler du for eksempel 56 mm, skal din ringstørrelse være 56. Men er du en størrelse 55, som ligger lige mellem vores størrelser, anbefaler vi, at du tager en størrelse 56. Har du stadig ikke fundet din ringstørrelse, kan du altid kontakte os og få yderligere hjælp. Du kan også altid besøge en af vores forhandlere eller en af vores butikker og få målt din ringstørrelse.